Velkommen til Femern Bælt. I havet går livet sin vante gang. Men under havbunden er der skabt en helt ny forbindelse. En 18 km lang forbindelse, som er verdens længste sænketunnel. Mellem Danmark og Tyskland. Mellem Skandinavien og resten af Europa. Femern Bælt-tunnelen er en vigtig del af en ny grøn transportrute til biler og tog, der forbinder virksomheder og mennesker. Med Femern Bælt-tunnelen følger et hav af nye muligheder. Muligheder for vækst og beskæftigelse. Muligheder for effektiv og klimavenlig transport. Mulighed for at spare tid. Tid, du kan bruge til det, der giver mest værdi for dig. Sammen med dem, du holder af. Tid til oplevelser. Tid til fordybelse. Tid til karriere. Tiden er din. Valget er dit. Tunnelen er åben for dig, når du har brug for den. Alle dage, døgnet rundt. Femern Bælt-forbindelsen står klar i 2029. Vi ses på den anden side.